lige tage nogle andre briller på i dag. Mine gamle briller. De er lidt, jeg plejer at kalde dem Robin Kaja-brillerne. Jeg har taget dem på, fordi de andre, de er simpelthen for, altså, de er alt for ridset, de er. Så, men jeg vil tage ind til byen nu. Jeg skal ind og se, om jeg kan få min bærbar lavet. Den blev med at fryse, og jeg kan ikke gemme. Så ja, det vil jeg gøre nu. Og de åbner først med kvarter, så jeg hopper lige op til Mathias og dem. Se, hvad fanden de er ude på. Så er klokken 10, så er der 10 knapper, så vi skal ned og se, om vi kan få den her bærbar fucking lavet, mand. Og så skal jeg bare skynde mig over hen Freja lige efter. Nej, det var ikke så meget hjælp. For helvede, mand. De kunne først inden for 24 timer, så fejlsøgen. I kan jo gøre det lige nu her. Jeg har simpelthen så travlt. Jeg prøver at gå ned i en anden en. Jeg er lidt bange for, det er præcis det samme, jeg hører der. Jeg ved om i dag, det blev den første dag, hvor jeg ikke får lagt den hele log op på dagen. Altså det er ikke engang fordi, at jeg ikke har det, altså. Fordi min fucking computer, den er ikke engang et halvt år gammel, mand. Jeg købte den lige da jeg begyndte at daily log. Og overveje, at det er den, der fucker mig op lige nu, mand. En computer til hvad? Jeg tror, jeg har givet 9-10.000 for den, ikke? Den bærer bare. Kæft, mand. Jeg er 100 på det der Windows 10. Nå, nu prøver vi at gå ind i den her i stedet for. Jeg har lige betalt 500 kroner for, at de skal tjekke den nu. De lukker om 4 timer kl. 14. De har ikke åbent særlig længe, fordi det er lørdag. Den anden kan jeg slet ikke kigge på den. Og nu har jeg betalt sådan alt for meget, for at de skal kigge på den. Men så håber jeg fandme. Altså, han lovede ikke, at de kunne love at have den færdig. Men jeg sagde til ham, at jeg skulle bruge den i dag. Så jeg kommer og henter den lige meget hvad kl. 14. Og så må vi se, om de havde fået det fikset der. Det håber jeg lidt. Ellers får jeg bare en computer tilbage igen med samme fejl. Nu skal vi bare ned og hente Freja. Ja. Det bliver da hyggeligt nok. Det er bare fucking sur røv, det med den fucking computer der, mand. Nu har vi fået hentet Freja. Står vi lige og venter på bussen, så tager vi hjem. Og så må jeg lige tage op og ind til byen senere og hente den bærbar der. Ja. Så skal lige finde ud af, hvordan det hele lige udspiller sig nu. Så har vi fået hentet hende. Vi er kommet af bussen og det hele. Klokken den er 11:30, tror jeg. Fra hun skal sove til middag kl. 12. Så vi kan lige nå hjem og lige få noget rugbrød. Og så skal vi putte, så kommer min mor hjem. Hun kommer hjem her klokken, og det er også omkring nu her 12. Så må jeg lige få, jeg skal lige finde ud af på en eller anden måde. Jeg skal jo ind og hente den bærbar, selvom den ikke når at blive fikset. I hvert fald kl. 14, inden kl. 14. Og så må jeg håbe på, at den er blevet fikset der. Altså, hvis den ikke er, så... Jeg kan ikke redigere. Altså, den fryser. Der går to minutter, så fryser computeren helt. Og normalt så har jeg kunne vende det der command prompt, eller hvad det hedder. Så fandt jeg sådan nogle ting, man kunne skrive, der fik den til sådan at scanne den. Og så kunne den sådan holde den i gang noget længere tidagtigt. Det er sindssygt mærkeligt. Men det virker ikke mere, nemlig. Altså, førhen der kunne bare så kørte den bare sådan hele tiden. Nu virker det overhovedet ikke mere. Når jeg bruger det nu, så holder den måske kørende i 2 minutter mere. Jeg kan ikke nå overhovedet at redigere det færdigt. Der mangler musik skal på og sådan nogle ting. Det er fucking, altså, det er virkelig irriterende. Når, altså, andre gange, så kan jeg give mig selv skylden, du ved. Ah, det er fordi jeg var for træt, eller fordi at jeg ikke lige overhovedet. Altså, jeg var alt for træt til at vlogge, eller et eller andet, du ved. Så blev den ikke så god, eller sådan noget. Og så er det sådan nogle aftaler, jeg måske har kommet til at lave for mange aftaler på en dag og sådan noget. Nu der er det bare teknologi, altså teknikken. Jeg kunne have haft den færdig i går aftes, men der gad det ikke at virke. Og så ventede jeg til i dag, og det gad stadig ikke at virke. Så nu er det teknikken, der fucker op, og det er virkelig belastende, når det er det, der fucker op med en. Men nu vil jeg i hvert fald lige komme hjem og lige få noget koldt vand i blodet. Og så må jeg komme ind til byen og så se, om jeg krydser alt for, at den så... at jeg kunne fikse den. Jeg fik lige et opkald nu fra dem, jeg havde fået det lavet ved. Noget, der hedder TJ Data. De ringte lige og sagde, at de troede, at de havde fikset den nu. Så jeg kunne bare komme og hente den nu før tid. Og det, altså, jeg skriger, hvis de har fået den fikset, mand. Det vil være fucking klasse, mand.
de sagde noget med, at den blev overophedet. Så jeg tror, det er, fordi der har været støv i den og alt muligt mærkeligt noget. Selvom jeg troede, det var noget softwaremæssigt, så er det nok mere noget hardware. Altså, der har været for meget støv i den og sådan noget. Så ja, nu ser vi. Nu håber jeg, den virker. Hvis den ikke virker, det er sagt, at jeg kan komme på mandag med den igen og få den fikset. Men jeg håber virkelig, så jeg kan fucking få den vlog færdig og få den lagt op i dag. Det vil være fucking klasse. Men nu er vi lige på vej op til bussen. Freja, hun sover til middag. Min mor er hjemme, så hun holder lige øje med hende, hvis hun når vågen, inden jeg kommer hjem. Men ja, super. Lad os komme afsted og få hentet den fucking computer. Så det lige den kørte deroppe og det hele, og den stod kørende og virkede og det hele, så nu må vi bare se. Nu skal jeg lige hjem og få redigeret og lige få det tjekket igennem. Altså jeg har jo redigeret det stort set. Det eneste, den begyndte at fucke op ved, det var, da jeg begyndte at lægge musikken ind. Der begyndte computeren at drille. Så ja, nu håber jeg, at jeg kan redigere det. Håber jeg fandme, mand. Så kan det sgu op, inden komme op til tiden. Ha! Behind the scenes! Sådan der, så er vi gennem bloggen ude ved noget af det hele og alt. Nu er jeg lige på vej hen til bilen, fordi så kører Freja og min mor og jeg. Vi kører en lille tur ud og handler og sådan noget til aftensmad og sådan noget. Så ja, den står på nu. Jeg fik fandme fikset min computer. Yes! I hvert fald for i dag. Jeg håber, I kan se mig. Det er aften. Freja, hun er puttet. Hun ligger og sover. Jeg vil egentlig bare få redigeret, så jeg ikke kommer for sent i seng i nat. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen, hvor vi skal finde på et eller andet at lave. I kan ikke engang skrive kommentarer ned med, hvad jeg skal lave i morgen, fordi I ser den første, ja, wow, Inception. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej.